Velkommen, bienvenue, velkommen. Fremde, étranger, stranger. Plus vite, tu sais, just is enchanté. Happy to see you, blind the rest is stay. Velkommen, bienvenue, velkommen, min cabaret, oh cabaret, du cabaret. Meine Damen und Herren, Mesdames et Messieurs, Ladies und Gentlemen, come on, Dada. Do you feel good? Klar til afgang! Klar til afgang! Tup, tup! Har I hørt det? Har I hørt det? Børnekonventionen fylder 25 år! Læs alt om børns rettigheder i min avis. You're right. Happy birthday. Børn anniversær! Jeg har ret. Jeg har ret. Jeg har ret. Børn anniversær. Det er spændende, men det er så Spændende nyhed! Børn har ret til fritid og hvile! flere Ebola-ofre. Læs det hele i avisen. Kæft, det var en god kamp! Ja, det var det. Så er den lidt for noget. Du har sgu da kæft. Så er det min længere at vente. Det er skide godt. Glæder du dig godt til kamp i Brasilien? Jo. Var det egentlig kørt for for meget? Hvordan går det, Mar? Så er du skal, han spiller skide godt. Skal han ikke have nogle penge? Ja. Thanks, mate. Læs det hele i min avis. Børnearbejder knakker som slaver på tøjfabrik. Læs alle de uretfærdige detaljer i avisen. Bare vil du gå i skole? Jamen det har vi jo slet ikke råd til. Listen carefully, children. Nu er vi på en dansk banegård. Yes. Og nu skal vi ud og lære om alle jeres rettigheder. Hallo. Hvor er min lærer? Bare lidt udfordring til. Sacre bleu! Hvorfor er det så freezing cold in Denmark? Og hvad er problemet? I can't find my right. Og hun kan ikke forstå engelsk. Jamen er det ikke din lærer? Nej, jeg ved ikke, hvem hun er. Nå, jamen han er da lige... Hvor er han? Og hvem er du? Åh, Jonas! Jonas! Jonas, kom her! Jonas! Jonas! Come back! Jonas! Det var godt, du kom tilbage. Og børn, det her, det siger I til jeres forældre. Er det forstået? Kan jeg få en avis? Her, det bliver 40 kroner. 40 kroner? Det er sgu da for meget! Ja, hvis ikke du kan betale et fuldt beløb, så kan du heller ikke købe avisen. Nej, avisen koster det, den koster. Kan jeg ikke i det mindste få den til 35 kroner? Jeg har sagt det før, jeg siger det igen. Du kan få den til 40, og så bliver det. Så giv mig den jo. Ungdommen nu til dags. Altså, hvad bliver det med en at sidde der og fylde det hele, når det er da for galt. Nej, nu er det nok! Man kan ikke få lov til at læse en avis i fred! Og du kunne også bare sætte sine bløder for! Og vi har... Nej, ikke altså. Hej, Sand. Kan jeg hjælpe med at finde det rigtige tog? Så lille pige! Jeg kan da ikke se, det står og diskuterer. Nej, smut så. Jeg har ret. Jeg har ret. Jeg ved. Jeg har ret til at finde min mor og far. Og det er mig. Jeg vil. Jo, jeg kender allermest ret i min verden. Mor og far er bare bedst. Jamen, sig mig engang, så du små piger som jeg. Det kan slet ikke være lidt på en fattiggård, nej.
riferimento alle scale sul piccolo tempo. Alle minuspas skal komme herover. Jeg ved ikke, om I alle sammen er her. Vi skal herind. Godmorgen, skat. Lille skat, hvad sker der? Hvad sker der? Jeg havde et frygteligt mareridt. Vi havde nogle små stakkels børn i Indien. Ej, hvor forfærdeligt. Kom med op til morgenbordet og få noget morgen. Det hjælper altid på det. Amentol, der er Cheerios, der er mysli, der er yoghurt, der er havregryn, der er mad, der er højchokolade, der er vitaminpiller, der er mælk, der er mere mælk, der er mere mælk, der er mere mælk, der er æg, og der er vand. Jeg har slet ikke lyst til noget. Det var sådan en frygtelig drøm. Fortæl om det, søde skat. Det startede en tidlig morgen. Kom så! Kom så! Skynd jer at spise. Skynd jer! Skynd jer! Kom så! Kom så! Kom nu! Kom så! Hurtigere! Kom nu! Kom så! Kom nu! Nej, tak. Ikke i dag. Højre. Giv en råbe til en fattig spillemand. Hvor klamt. Der sidder en mand og skider på vejen. Når en mand skal, så skal han, og kan I ikke lige lukke mit batteriet, så kan I skrive. Kammerkablanster. Det dufter jo forfærdeligt. Jeg har til flere. De dufter jo også dårligt. Her er jeres bold. Du skal fandme ikke forlade dit arbejde! Møgeungen! Kom så. Kom nu! Det er sørme heldigt, det bare var en drøm. I virkeligheden der er der nogen, der sørger for, at børnene har det godt. Er der hvem? Red barnet. Kom så! Kalder du det her for lige? Det er jo helt vildt skævt. Kom nu! Kom så! Kom nu! Kom nu i gang! Jeg har Kom så i gang! kildet. Jeg har kildet. Kom nu! Her børn. Staten skal beskytte børn mod arbejde, der udgør en trussel mod deres helbred, undervisning og udvikling. Og staten skal fastsætte en mindstealder for børns arbejde og sikre passende arbejdsforhold. Red Barnet har lavet en børneskole, så fra nu af må I kun arbejde, når I går i skole. Yeah! Og på skolen får I 2 måltider hver dag. Yeah! Og det er alle, der skal gå i skole.
Børnekommissionen fejrer 25 års fødselsdag. Vi byder velkommen til showets værter. 10 sekunder sat på. Sara Smykkeby Sørensen og Frederik Bjørngaard Frederiksen. På, vi hører. Hvad er det, vi kører? Goddag og hej. Velkommen til TV102 store tv-show i anledning af, at Børnekommissionen fejrer 25 års fødselsdag. I dag skal vi se på en skoleklasse, der holder fødselsdag. Men hvad har det med børnekonventionen at gøre? Børnekonventionen er til for at beskytte børn, men hvad har det med danske børn at gøre? Hvad betyder børnekonventionen for dig? Retten til livet, retten til navn og nationalitet, Retten til ytringsfrihed og beskyttelse af flygtningebørn. retten til sundhed, retten til hvile og fritid, retten til gode levevilkår. Betyder børnekonventionen noget for dig? Vi byder nu velkommen til børne-, ungdoms- og adfærdspsykolog Pernille Maiken Sørensen og familievejleder Anne Dorte Jejle Dinesen. Sikkert dog et skønt publikum, hvor er I dejlige. Til daglig kalder vi ADHD og PMS. Men nu til det seriøse. Hvordan skal forældre opdrage deres børn? Jamen det er bare så vigtigt, at børn får lov til at være børn. De skal have lov til at være små, og de skal have lov til at være store. Og forældrene skal bruge omvendt psykologi. Se på jer selv og andre. Men de skal ikke bare bruge omvendt psykologi, men de skal omvendt også bruge omvendt psykologi. I er så skønne, I forstår sikkert, hvad jeg mener. Det er nu også nødvendigt at se mere overordnet og præcis på barnets adfærd. Børn er jo enkelte individer, og selv i sociale sammenhæng vil vi kunne se forskellige individuelle handlinger. Nu skal vi se, hvad der sker i en klasse, når der bliver delt invitationer ud. Hej Mia! Hello boys and girls! Så er der gået år, og far her inviterer igen til fødselsdag. Et sandt orke af burger og pizza, og high five til alle der kommer. Tænk engang, er det ikke mærkeligt? Jeg fylder 14 år. Det er mange dage. Helt præcis 14 gange 365. Det er 5.110 dage, men man skal huske at plusse 3. På både 2004, 8 og 12 var skudår, så jeg fylder 5.113 dage. Og jeg selv tager den indflydelserne. Stop. Jeg har jo ingen tvivl, hvis jeg skulle vælge. Det behøver du slet ikke at sige. Vi kender dig jo alle. Men hvem ville du vælge? Hvis nogen skulle komme til din fødselsdag. Men der er jo ingen tvivl. Her må vi lige stoppe og analysere situationen. Drengen, den unge mand, vi fremtræder selvsikkert. Og det er derfor et nærliggende spørgsmål, om man har haft en kønsspecifik identifikationsmodel at spejle sig i. Nej, nu må jeg bryde ind. Se du, hvor skønt de begge to har det, og de er jo snart fødselsdag. Jeg elsker dem, jeg elsker alle sammen. Retten til tanker og samvittighed. Retten til at udtrykke sine meninger. Nu skal vi se, hvad der sker til fødselsdagsfesten. Det er vist ikke nødvendigt. Ej, kommer du også? Det glæder mig rigtig meget. Lige over. Men der kom simpelthen så mange gæster til min fest, at jeg dårligt nok havde plads til at pakke gaverne op, og slet ikke kunne finde noget at sidde ned. Så jeg kunne lige så godt bare komme her. Så stopper vi lige showet her. De er jo kommet til den forkerte fest. Det mener du måske? Lad os spørge vores eksperter. Det her det er jo meget interessant. De er valgt til, men som I ser har det også medført, at de er blevet nødt til at vælge fra. De snakker og ler og har det dejligt. Det bliver bare en super duper alle sammen fødselsdagsfest. Det bliver en dejlig fest. Er det noget vi ved, eller er det noget vi håber? Ej, selv den usundhed. På burger, pizza, cola og slik. Jamen, det er en børnefødselsdag, så man gør for noget usundt. Men der er også sunde ting, som gutter og tomat, grovbrød og frugt. Store nummerfejl. Hvad er det nu, I diskuterer? Mad! Hvor højskab, hvordan går det? Hvad snakker vi om? Mad! Når man spiser usundt, kan man få det skidt, blive tyk, få for højt blodtryk, få fedt i leveren, få huller i tænderne, nedgrøde negle og meget, meget mere. Det er derfor, man dykker sport og laver motion. Svømmer og spiller fodbold, løber, går i fitness og spiller skak. Kom der lige ind i kampen, mand. Kom, nu siger vi går.
Nej, mor, jeg er til fødselsdag. Nå ja. Det er en lapkage. Den ser godt nok lækker ud. Jeg kan godt spise et stort stykke. Hvad siger du, bliver du røvet klogere? Jeg kunne spise 2. Hey, hvad er der på at regne på? Og så men det vi sidder og lærer lige så ligninger. Hvor er det kedeligt. Hvad så, piger? Vil I sidde I kun og spise halm, eller vil I have noget tyggegummi? Jeg vil da gerne have en hus til strøelse. Det er jeg skal spise begge. Hurtigt, giv dem tyggegummi, ellers sparker de jer. Ja. Og Marie også har tyggegummi. Men det skal jeg prøve at gøre tilbage. Det passer jo ikke. Så er det godt, at jeg sælger lidt bold. I skal da dele med os. Hvad var det lige, der skete her? Men er det ikke det, vi oplever hver dag? Er det altid dig, der deler ud? Eller er det altid de andre? Mange børn føler sig ensomme, overset og alene. De føler ofte, at deres forældre ikke har tid til dem, og derfor savner nærvær og tryghed. Flere børn, end du tror, er udsat for vold, trusler og overgreb fra forældre og nærmeste omgangskreds. Vi vil gerne give alle børn et godt børneliv, også dem i Danmark, der har det svært. Så det er bare med at komme i gang. Det er derfor, vi fejrer, at børnekonventionen har fødselsdag, også selvom vi er godt på vej. Velkommen til familien Hansen. Historien foregår i Danmark og Afrika og handler om skole og uddannelse. God fornøjelse. Kom så børn, vi har lidt travlt. Jeg skal have i den første time i dag. Nu har jeg vel husket at læse artiklen, som I fik for i sidste uge. Ja, selvfølgelig. Den var faktisk meget spændende. Tænk, der er nogen, der har så lidt at leve for og ikke har mulighed for at komme i skole. Velkommen. Hvad skal vi så lave i skolen i dag? Hører du aldrig efter? Vi har om ulandet og børns ret til at komme i skole og få en uddannelse. Vi skal også høre om Malala. Hun har godt nok offret meget for, at piger i Pakistan også skal have ret til en skolegang. Det lyder da meget spændende. De piger kunne godt få min plads i skolen, så kunne jeg bare holde fri. Det er klart, hvor heldig du er, unge mand. Der er jo heller ikke så mange dage til, vi skal ned og besøge vores sponsorbarn Tamba i Afrika. Nej, vi skal se at få pakket sydfrugterne i eftermiddag. Jeg skal have mine shorts med, for det er sikkert varmt som i en bageovn, og kold øl har de vel ikke nogen af. Jeg glæder mig til at se Tamba i virkeligheden. Skal Anders og jeg så med Tamba i skolen, når vi kommer til Suvisus? Ja, på den måde lærer jeg også noget om Afrika. Mor, havde vi ikke lidt travlt? Gud, jo, klokken er 8. Vi skulle jo være der nu. Katrine og Anders, er I klar? Ja, mor. Husk nu at købe ind til aftensmaden, skat. Ja, vi ses alle mine skatterbasser. Skøn jer, I er travlt. Vi ses. Hej venner. Hej Katrine. I kan nok lidt til på det. Så, ikke mere snak. Vi har tema i dag. Her er jeres hæfter. Tak. Jeg har læst, at der er 45 millioner børn, der ikke går i skole alene i Afrika. Det er rigtigt, og det er jo 45 millioner børn for mange. Men i hele verden er der ca. 168 børn, der ikke går i skole. Er der nogen, der ved, hvorfor børn ikke går i skole i mange ulande? Familien har ikke råd til børn i skole. Ja. Det koster jo mange penge i mange ulande. Det penge, de tjener, vil nok hellere købe mad. Ja, og så er der jo også nogen, der flygter, fordi det tørker og krige. De kommer jo heller ikke i skole. Var det ikke noget med, at I skulle til Afrika?
Jo, og vi rejser i morgen. Jeg glæder mig helt vildt. Vi skal også besøge Tambas landsby. Ja, det bliver en helt fantastisk oplevelse. Men nu skal vi se et lille indslag om Malala, som kæmper for pigers ret til at gå i skole i Pakistan. Ligger Pakistan ikke i Afrika? Nej, men der er jo også mange andre steder i verden, hvor børn ikke kommer i skole. Pakistanske Malala er blevet kendt i hele verden for hendes kamp for især pigers ret til at gå i skole og få en uddannelse. Hun er blogger og børneaktivist. Hun modtager i 2014 Nobels fredspris. Først et stort tillykke med fredsprisen. Nu har du efterhånden mødt mange af verdens ledere. Hvad siger du til dem? Jeg prøver at overbevise dem om, at de skal begynde at sende bøger og lære og ikke bomber. Hvad mener du med det? Jeg har været meget heldig at få lov til at gå i skole, fordi min far er lærer. Hvem får da ikke lov til at gå i skole? Mange børn, især piger, får ikke lov til at gå i skole i Pakistan på grund af Taliban. Manglende skolegang og uvidenhed er med til at skabe krig og terrorister. Børn og unge skulle turde stille spørgsmål og blive klog på verden. Hvordan hænger skolegang sammen med fred? Hvis børn kun har oplevet krig og utryghed, bliver det let deres fremtid. Hvis man sørger for, at børn får en god og ordentlig skolegang, vil de blive oplyst og være med til at lave en bedre fremtid. Mange tak, Malala. Så børn, nu skal vi afsted til Afrika. Ned og besøge Tamba. Nu må vi se, om vi kan finde Tamba i landsbyen. Velkommen til vores landsby. Mange tak. Det er dejligt, at møde dig, Tamba. Ja, jeg har også glædet mig meget til at skulle komme. Jeg er bare så glad for, at I vil hjælpe mig med en ny økonom, så jeg kan komme i skole. Det betyder rigtig meget for min fremtid og min familie. Jeg må med det. Jeg er fra Henning. Jeg er Anders. Hej, jeg er Katrine. Vi ikke med hen og se vores skole. Jo, det lyder sjovt. Godt, så lad os komme afsted. Prøv at se, må jeg ikke også få lavet sådan en flætning? Det koster kun 50 øre. Ej, det gider vi altså ikke at vente på. Jeg kan gøre dit hår rigtig pænt. Det tror jeg desværre heller ikke, at vi har tid til. Vi skal jo nå hen til skolen. Kom og køb friske frugter, nyplukket. Kom og køb, det koster kun 10 øre. Kom og køb fisk. Her er min skole, og det er min bedste ven, Malaika. Hej, jeg er Malaika. Kom så, drenge og piger. Nu er det time. Hej alle sammen. Hej med jer. I dag har vi besøg af en familie fra Danmark. Er der nogen, der ved, hvor Danmark ligger? Ja, tag. Danmark ligger i Europa. Det er rigtigt. Hvad hedder verdens største hav? Ja, Bahati. Stillehavet. Er der nogen, der ved, hvad hovedstaden i Danmark hedder? Den starter på køb og slutter på havn. Havnkøb. Det kan det ikke passe. Næsten. København. Aha. Her på skolen er det gjort til en tradition, at alle gæster, der kommer på besøg, skal lære en afrikansk sang og dans. 1, 2, 3, 4. Nu skal vi høre lidt om Tamba. Jeg bliver nødt til at stoppe nu. Jeg skal over med mit onkel Sked, Ramla. I børnekampen
22 står der, at et hvert flygtningebarn har særlig ret til beskyttelse. Både fra det land, det er flygtet til, men også fra det land, det er flygtet fra. Men størstedelen af alle flygtningebørn er flygtet fra krig. Er det retfærdigt? Landsbyen blev angrebet kl. 3 om natten. Vi omringede landsbyen og satte ild til husene. Vi flygtede, og så begyndte oprørerne at skyde. Der var 5, der døde, blandt dem en af mine bedste venner. Psst. Jeg kender også ikke et sted på den anden side af floden, jeg kan sejle jer over. Jeg hader krig. Er vi i sikkerhed her? Vi slapper i hvert fald væk fra oprørerne. Er han okay? Det ved jeg ikke. Jeg håber, vi når frem til side. Vi sejler! 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Come on, kan vi ikke sejle noget hurtigere? Jeg kan mærke en storm. Au, au, det gør så ondt. Au. Ja, jeg kan ikke sejle noget hurtigere. Der er en storm ombord. We're going as fast as we can. Yes, we're going as fast as we can. Jeg er tørstig. Jeg er sulten. Jeg er bange. Jeg fryser. Vær stille, ellers skal oprørerne høre os. Se der, jeg kan se flygtningelejren. Denne her historie er ikke for børn. Og de børn, som har oplevet den på egen krop, har det heller ikke let ved hverken at glemme den eller at fortælle den videre. Hvorfor er vi her? Det er fordi, vi kan være vores egen landsby mere. Men når jeg er fri mere, så tager vi hjem igen. Jeg er bange. Jeg skal nok huske på jer. Men der er også andre her i lejren, der kan tage på os. De giver os mad og drikke. Vi er lige kommet til lejren. Nogle er så hårdt såret. Sidder vi hos jer? Ja da, sæt jer her. Kommer snart. Jeg fryser. Jeg er sulten. Jeg er træt. Jeg kan godt bruge min seng. Der kommer vi med mad og drikke og varme tæpper. Der var sådan en fat her. I konfliktramte områder som disse blev skoler brændt ned, lærere drevet på flugt, og tusindvis af børn havnede i flygtningelejre. Vi har pligt til at tage ansvar og passe særlig godt på disse flygtningebørn. Nogle af dem er helt alene. 100.000 børn lever i dag alene i Europa uden deres forældre. Og hvert år kommer ca. 300 flygtningebørn til Danmark uden deres forældre. Der vil altid være mennesker på flugt et eller andet sted i verden. Gør vi alt, hvad vi kan? Jeg savner mit hus. Jeg savner mine venner. Jeg savner at kunne lade gaden uden at være bange for oprørerne. Tænk, hvis man var fri. Fri som de fugle deroppe. En dag vender vi hjem og skal lade gaden uden at være bange.